There is a field beyond right and wrong. I'll meet you there. There is a field beyond right and wrong. I'll meet you there. I'll meet you there. Hummy hum, Brahm hum, hummy hum, Brahm hum, hummy hum, Brahm hum, hummy hum, Brahm hum, hummy hum. Hej, jeg hedder Supreet. Velkommen til 15 minutters yoga, som vil forandre din opfattelse af dig selv. Vi laver 4 øvelser fra Kundalini Yoga og en kort meditation. Og det er øvelser, hvor du vil få en fornemmelse af, hvordan du kan via dit åndedræt komme i kontakt med en helt ny side af dig selv. Slippe spændinger både fysisk og mentalt. Og øvelserne og meditationen balancerer og stimulerer og beroliger dit nervesystem. Så den her video er især egnet til mennesker, der har stress eller posttraumatisk stresssyndrom. Vi starter med et mantra, indleder med et mantra, går direkte til øvelserne, derefter meditationen, og afslutter igen med en sang og et mantra. Så følg med så godt du kan, og vær opmærksom på, at du kan lave de her øvelser enten siddende på gulvet eller på en stol. Og hvis du sidder på en stol og laver øvelserne, så er det vigtigt, at du kan have ret ryg, og at du sidder med fødderne fladt på gulvet. Så start med at sidde i en behagelig stilling, hvor du kan mærke, at du har ret ryg, afslappet skuldre, træk hagen lidt ind, nakken i forlængelse af rygsøjlen, og så starter du med at lukke øjnene, og i første omgang mærke dig selv. Så det vil sige fysisk mærke din krop, og lytte til dit åndedræt. Så luk øjnene, og bare mærk efter. Og forsøg at slappe af de steder, hvor du kan mærke, at du spænder. Det kan være, at du spænder i fødderne, eller i benene, eller i hoften, og holde balancen på enten stolen eller på gulvet. Forsøg at slappe af, og forsøg at få en fornemmelse af, at du kan rette ryggen, så den forlænges opad mod loftet og nedad mod gulvet. Når skuldrene er afslappet, maven er afslappet, så du har plads til indånding og udånding. Nu begynder du så at trække vejret lidt dybere ind gennem næsen, og træk vejret helt ned i maven, så maven udvider sig. Træk det op i brystkassen, der udvider sig, op i skulder og kraveben. Og når du puster ud, så sænker du skulder og kraveben, så brystkassen og til sidst maven. Så indånding starter nedefra, maven udvider sig, op i brystkassen, op i skulder og kraveben. Og puster ud oppefra, ned skulder og kraveben sænker sig, så så brystkassen, så maven. Lukkede øjne, dybe ind- og udåndinger, hele tiden forsøger at forlænge indånding og forlænge udånding.
hvor du stadigvæk har hagen trukket ind, så nakken i forlængelse af rygsøjlen. Og eventuelt prøv at mærke, at du kan mærke indånding og udånding helt op i ryggen. Det her åndedræt hedder det lange, dybe åndedræt. Og det balancerer, beroliger nervesystemet og harmoniserer dine tanker og dine følelser. Så tag endnu en dyb indånding og udånding. Og så sætter du hænderne op foran brystkassen, ned blidt mod hinanden. Folder dem, eller sætter hænderne mod hinanden, presser blidt mod hinanden, sætter tommeltotten ind mod brystkassen, og igen retter ryggen op, skuldrene sænket. Tag en dyb indånding og udånding. Og en dyb indånding for at begynde på vores indledende mantra, Adi mantra, Om Namo Gurudev Namo, som betyder, at jeg bøjer mig for min højere indre bevidsthed, min indre visdom. Den sætter dig i forbindelse med yogaens energi inde i dig selv. Træk vejret ind for at begynde. Træk vejret ind og hold det. Lige lytte til mantraet ind i dig selv. Pust ud, sænk armene ned. Kom op og sidde på hælene. Og begynd første øvelse, hvor du sætter hænderne på knæene eller lårene, trækker ryggen frem på en indånding og puster ud på en udånding. Så når du går frem, så svejer du i lænden, skyder brystkassen fremad og opad, strækker skuldrene tilbage. Indånding og udånding. Indånding og udånding. Hagen er parallelt på gulvet, så det så hovedet ikke bevæger sig. Fortsæt bevægelsen, lukkede øjne. Og den ser sådan her ud fra siden. Indånding, udånding. Indånding, udånding. Lukkede øjne. Fortsæt bevægelsen. Hver gang du kommer tilbage, så bruger du mavemusklerne til at trække navlen ind mod ryggen. Puste ud. Indånding frem, udånding tilbage. Og du laver den i dit eget tempo. Langsomt, så ind- og udånding kan følge med. Eller lidt hurtigere. Mærk efter, hvad der føles frem for dig. Så trækker du vejret ind. Sidder lige op og ned i midten. Spænder i knibemuskler og bækkenbunden. Holder vejret stadig. Og puster ud og slapper af. Armene ud til siden, fingrene ind på skuldrene, tommeltotten bagved. Drejer til venstre på en indånding, puster ud til højre. Til venstre på en indånding, højre pust ud. Pas på, at hovedet bare følger med her.
Lukkede øjne, indånding venstre, udånding højre. Og kun så langt til siden, som du føler, at du kan. Træk vejret. Pas på, at du ikke kommer til at sidde spændt i maven, så du ikke kan trække vejret ned i maven. Så indånding venstre, udånding højre. Lidt endnu. Så med de her øvelser åbner vi rygsøjle, brystkasse, lunger. Åbner hjertet, så vi kan trække vejret og balancere og stimulere nervesystemet. Og frigiver spændinger i ryggen. Pumper spinalvæske og energi op til hjernen. Op til vigtige funktioner i kirtlerne. Og dermed stimulerer vi vores hormonproduktion. Fortsæt lidt endnu. Indånding venstre, udånding højre. Træk vejret ind. Holde vejret og sidde lige op og ned i midten og spænde meget blidt i knibemuskler og bækkenbunden, det der hedder root lock. Pust ud, sænke armene ned og lige slappe af et øjeblik. Gå indad og mærk efter i kroppen og mærk i rygsøjlen. Tag et par dybe ind- og udåndinger her. Så sætter du igen hænderne op på skuldrene og begynder at bevæge albuerne. Så indånding. Forsøg at få albuerne til at mødes fremme. På indånding og på udånding går de tilbage og forsøg at få dem til at mødes bag på ryggen. Indånding op og frem. Udånding tilbage og ned. Igen, luk øjnene. Lad åndedrættet styre bevægelsen. Indånding op og frem. Udånding tilbage. Løsne spændinger i skuldre og nakke. Hele tiden være med og observere indad til, hvad der foregår inde i dig. Hvordan det fysisk mærkes. Og hvad der foregår rent følelsesmæssigt, stemningsmæssigt inde i kroppen. Hver gang du mærker en spænding eller en følelse, som du måske gerne vil af med, så puster du den her spænding eller følelse ud på hver udånding. På hver indånding trækker du ny energi ind, fylder og puster spændingen ud. Lidt endnu. Så trækker du vejret ind, holder albuerne oppe. Og igen spænder i root lock, knibemuskler, bækkenbunden, lukkede øjne, holde vejret lidt endnu. Pust ud, sænke albuerne ned, afslappet arme. Mærk efter ind i dig selv. Observer. Åbne øjnene, og så stræk et ben frem foran dig. Så træk ballerne lidt ud, så du kan sidde ordentligt på sideknoglerne med ret ryg, skuldrene sænket. Flexede fødder, og det vigtige i den her øvelse, det er, at du hele tiden har strakte ben. Så uanset hvor langt du kommer frem og skal gå fremad, så hele tiden sørg for, at benene er strakte. Det er det væsentlige i den her øvelse, og ryggen er ret så lang tid som muligt, og du bruger åndedrættet dybe ind- og udåndinger. Den her øvelse hedder Life Nerve Stretch, og strækker hele nervesystemet, frigiver spændinger, både fysisk og mentalt. Så armene ud til siden, og så trækker du vejret ind, og armene går op. På en udånding sænker du skuldrene. På en indånding rækker du opad mod loftet. Og på en udånding går frem, udånding, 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 så langt frem, som du kan komme. Og når du ikke kan komme længere, så sænker du arme, skuldre, nakke, og tager fat på tæerne. Eller med lange eller pegefinger rundt om store tåen, holder tommeltot på store tåneglen. Tag fat på læggene, hvis det er der, du kan nå.
Og bliver i spændingen med lange, dybe ind- og udåndinger. Ligesom da vi startede, lange indåndinger, lange udåndinger. Bliv i strækket. Slippe spændinger med ind- og udåndinger. På hver udånding puster du spændingen ud. Indånding, kom op og lige stræk ryggen op på indånding. Og på udånding, kom ned igen, giv slip. Indånding, rulle langsomt op. Og udånding, lige sæt fingerspidserne i gulvet, jordforbindelse. Mærke efter. Og giv slip på åndedrættet, bare trække vejret et par gange ind og ud. Løsne benene og kom igen og sidde. Den sidste øvelse her, hvis du har lavet den, hvis du sidder på en stol og skal lave den sidste øvelse, så strækker du benene frem foran dig på gulvet og går fremover, bukker dig fremover. Nu forestiller dig, at du sidder på stolen her, benene er skråt på gulvet, og du kan bukke fremover. Nu afslutter vi med en meditation, som er en meditation, der frigiver stress i kroppen. En meget enkel meditation, som du kan lave hvor som helst og når som helst. Du starter med at sætte fingerspidserne mod hinanden. Stimulere meridianpunkter på fingerspidserne. Så meridianbaner, der går igennem fingrene og op til hjernen. Så pres dem blidt mod hinanden, så du kan mærke, at der er et lille pres. Sæt dem ned foran, omkring solar plexus, lige under hjertet, afslappede albuer. Skuldrene sænket, ryggen er ret. Træk hagen lidt ind, så nakken i forlængelse af rygsøjlen. Og så har du blikket rettet ned mod fingrene. Pas på, når du retter blikket mod fingrene, at du ikke kommer til at tage hele hovedet ned og kigge. Det er kun øjnene, der kigger ned på fingerspidserne. Nakken er ret. Skulle du få lyst til under meditationen at lukke øjnene, så gør du det. I denne her meditation har vi et specielt åndedrætsmønster. Så du trækker vejret ind, mens du tæller til 5. Så 5 sekunder. Så holder du vejret i 5 sekunder. Og puster ud på 5 sekunder. Og hver gang du har trukket vejret ind og skal holde det, så træk navlen en lille smule ind, når du holder vejret. Og når du puster ud igen, frigiver du navlen igen. Og vær opmærksom på, at de ind- og udåndinger, du bruger her, er de lange, dybe ind- og udåndinger, som vi startede med. Så altså en indånding, der går helt ned i maven, op i brystkassen, op i skulder og kravben. Holde vejret. Og når du puster ud, så puster du ud oppefra og ned. Lad indånding vare 5 sekunder, og udånding vare tilsvarende 5 sekunder. Start med at komme i stilling, pres hænderne blidt mod hinanden, og de spredte fingre, og der er hul imellem hænderne. Så start med at trække vejret ind. Nu. 1, 2, 3, 4, 5. Hold vejret. 2, 3, 4, 5. Pust ud. 2, 3, 4, 5. Træk vejret
5. Holde vejret. 3, 4, 5. Pust ud. 2, 3, 4, 5. Igen. Træk vejret ind. Holde vejret. Pust ud. Træk ind. Holde. Pust ud. Træk vejret ind. Holde vejret. Pust ud. Træk vejret ind. Holde vejret. Pust ud og fortsæt til det sidste halve minut med at tælle ind i dig selv. Afslut det, du er i gang med. Når du har pustet ud, så lukker du øjnene helt, sænker armene ned og bare så et øjeblik. Bare lige mærker efter. Mærker dit åndedræt igen. Du lytter til det. Mærker kroppen, stemningen i kroppen. Og mærk nu efter. Hvis du stadigvæk sidder med lukkede øjne, lytter til dit åndedræt. Så mærk efter en forandring inde i dig på bare 15 minutter. Hvilken ro og følelse af stilhed, balance, du kan få ind i dig selv. Åbne langsomt øjnene igen. Så hvis det er første gang, du laver en serie af øvelser for Kundalini Yoga og en meditation, det kan det være lidt udfordrende. Også hvis det er første gang, du laver yoga i det hele taget, eller meditation. Det kan være udfordrende at slippe tanker og følelser. Vi hele tiden komme tilbage. Og du føler måske, at du har tankerne et andet sted end her, og du hele tiden skal fokusere meget på at komme tilbage igen. Men jo flere gange du gør det, jo lettere bliver det. Vi træner vores sind, lige så vel som vi træner vores krop fysisk. Så have tålmodighed med dig selv. Og hvis du har mulighed for det, så tag et kvarter ud af din dag, hver eneste dag. Kun 15 minutter. Som kan forandre din opfattelse af dig selv. Og måske sætte et mål om, at du gør det i en uge. Og bemærk og skriv ned, hvordan det føltes, da du startede. Og så skriv ned, hvordan det føltes efter en uge. Og observere forandringen inde i dig. Så vi afslutter altid Kundalini Yoga med en sang, der hedder The Sunshine Song. Og lange sat nam, så langt sat, kort nam. Så hvis du igen sidder med ret ryg og sænke skuldre, hænderne mod hinanden og presse tommeltotten ind mod brystet. Den her stilling
er en meget enkel stilling for at signalere balance til kroppen. Luk nu øjnene, og hvis det er første gang du hører The Sunshine Song, så bare lyt med og være i det. Og efterhånden, som du hører den flere gange, kommer du til at kende den. Og gør dig selv den tjeneste at følge med og afslutte det her lille Kundalini Yoga program på en skøn måde. Jeg siger tak fordi, at du var med i det her kvarter. Jeg håber, at vi ses måske en dag til en af mine timer, eller du har lyst til at fortsætte med Kundalini Yoga på den ene eller den anden måde. Enten via videoer, eller ved at finde en Kundalini Yoga lærer i nærheden af dig. Så er du velkommen til at kontakte mig. Der kommer kontaktinformationer efter den her video. Luk nu øjnene. Tag en dyb indånding. En dyb udånding.